Men noget jeg ikke kan lide ved sommeren, det er at tage på stranden. Det skyldes først og fremmest, at jeg ikke ligefrem ligner Mr. Universe i et par badeshorts. Men også det, at mine venner er utrolig gode til at tage på stranden. Det er sådan nogle typer, der bare har gået til svømning i 9 år og trænet deres overkrop i 12 år og ligget i toilette i 14 år eller sådan noget. Det er ikke værd, at jeg skal tage på stranden med dem jo. Når mine venner tager i vandet på stranden, så siger folk, du er en rigtig vandhund, hva? Jeg er mere sådan en vandmand, sådan en tynd blej lavere ting, der bare ligger i vandet. Håber på at strømvagten kører den rigtige sted hen. Og når mine venner går op ad vandet, så er de ikke længere vandhunde, så er de strandløver. Jeg ved ikke, hvordan de gør det. Bare vandhund, strandløver. Jeg vil også! Så kommer der altså nogle tøser hen. Skal de spille noget volleyball? Og de siger, ja, det har jeg også gået til i 30 år. Skal jeg lave et bakkerslag for dig der? Men så står plottet valg, boldfornemmelse, mutters alene og inderligt ønsker, at der vil komme en tsunami og gøre en ende på min elendighed. Folk siger til mig, ej, stranden det er lækkert, det handler bare om, at du skal stoppe op og dufte til roserne. Nej, det skal jeg ikke. Jeg lider af verdens største pollenallergi. Jeg tror ikke, blomster er løsning på mit problem. Retter sammen problemet. Og jeg har så tynde ben, det ser dumt ud, når jeg går i shorts, altså. Jeg har så tynde ben, jeg kan ikke lide at købe tøj i butikker, hvor der både er herretøj og dametøj. Fordi jeg har sådan en frygt for, at det uden rigtig at opdage, at de kommer til at bevæge mig hen i den forkerte ende af butikken. De er jo sådan et par mistænksomme stramme dine steder for hylden og tænke, hey, de er sgu da meget fede. Og lurer mig, om de ikke passer perfekt. Om sommeren kommer der også fede film i biografen, det er nice. Der kommer altså sådan en sej, stor katastrofefilm. Jeg elsker katastrofefilm. På den måde, de laver panik på i katastrofefilm, det er for fedt. Vi tager et eksempel fra det virkelige liv. Vi forestiller os, der står et stort monster herover. De fleste mennesker vil løbe i den her retning. Men ikke i amerikanske film, fordi hvis der står et stort monster herover, så løber alle mennesker bare ind foran kameraet og så frem og tilbage. For det er ikke rigtig panik, hvis man ved, hvor man er på vej hen, åbenbart. Det bliver brugt i virkelige liv, når der kommer sådan en person. Hey, giv mig din penge. Nej, det er helt galt med jo. Det er verdens dummeste joke. Jeg kan også godt lide, når der er fejl i underteksterne i film. Det synes jeg er fedt. Klassisk fejl i underteksterne, det er fra Star Wars. Luke Skywalker peger op mod himlen og siger, watch out, asteroids, og de oversatte til, pas på steroider. Hvad er det for en skjult budskab? Og det sjove er, at Chewbacca han står der ved siden af, han er 2 meter høj, vanvittigt hård, han er altid nøgen, men man kan ikke se hans kønsdel, han tænker bare, kunne du ikke have advaret mig om steroider noget før? Yes. Så er Ghostbusters. Noget der undrer mig ved Ghostbusters. Hvorfor har spøgelser tøj på? Hvad er det for noget tøj spøgelser på? Er det bare det tøj de havde på, når de døde? Fordi de sætter tankergang i dit hus, så skal man tage pænt tøj på, hver gang man laver noget farligt jo. Det kunne være, at du døde, så skulle du rende rundt i det tøj til evig tid. Hun måtte være nede og dø, når man springer faldskærm, ikke? Bare slip rundt sådan en lorte faldskærm til evig tid. Eller til fastelavn i en forfærdelig katten af tyndenuheld. Bang, så ligger du der, ikke? Du kommer over til dødsriget for at vide, okay, du spøger sig, sådan her fungerer det. Du skal bare forskrække folk. Du tænker, forskrække folk, jeg er klædt ud som en prinsesse. Prøv lige at give mig noget her. Men fastelavn det sejrer, det der Halloween-pis, jeg kørte i USA, jo, det holder ikke. Forældrene bliver ikke forskrækket over, at der står et skelet ude foran deres dør. Det er ligesom, når en cykelrytter indrømmer, man har taget det i på. Ikke? Det er bare okay, videre. Næste. Hvis godt det vil ske. Hvis jeg fejrede Halloween, så ville det blive skræmmende igen. Så ville man få overraskelsesmomentet tilbage. Begge er noget med at ringe på trick or treat, men så sprang igennem deres vindue med en økse og råbte trick or treat, motherfucker! Eller hvis jeg var doven, bare sparkede døren op og råbte tricks! De skal ikke altid have et valg. Og græs går ud foran dørene. Tak skal jeg have. Græs går ud foran dørene, det står jeg heller ikke. Græs er jo ikke uhyggelige. De er først uhyggelige sådan en måned efter, når folk stadig ikke har fjernet dem. Græs står helt rådende sådan. Det er lige mit græs, jeg ved ikke. Sådan ser det ud i mit hoved. Hvorfor så skal man udhule græs? Det er helt så besværligt. Hvorfor vælger man ikke en grøntsag, der er hul i forvejen? Du kan jo små farlige peberfrugt, der står ude foran din hoveddør. Til sidst vil jeg lige sige noget om unge mennesker hurtigt, fordi der sidder på unge mennesker herinde i aften, og det er nice. Jeg kan godt lide unge mennesker, jeg er stolt af min generation, men der er enkelte fjolser, der ødelægger det for alle os andre. I kender dem godt. Det er personer, der har kasketter på, med postnummer og deres navn, og deres kasket peger i sådan lidt kæmpe vinkel opad, så den ikke rigtig skygger for solen, men mere varme, der sidder bagved i biografen.
det er ikke fair, synes jeg. Og så har de deres navn stående på, ikke? Og han hedder typisk Hassan. Det er ikke racistisk. Han hedder Hassan, ham jeg kender. så er det typisk. Yes. Og han hedder Hassan, og så har han garanteret stadig sit, erstattet S'erne i sit navn med små kække dollartegn. Så hedder du ikke Hassan længere, så hedder du her dollartegnand. Du kan ikke skifte navn på den måde. Altså, og postnummer på. Jeg er jo ikke noget postbud, men jeg kender mit eget postnummer, og så 2860 Søborg, for det er det, man skriver til, det står snup til underskriv, hvis man er der. Det var den bedste søndag i mit liv. Nå, men hvorfor postnummer, altså? For sidste gang, jeg skrev et brev, stod der, mit navn, det står med prikker. Pas på, at I ikke slår dig ihjel, hvis du har en kasket med postnummer. For jeg skulle lige skrive hele deres adresse, så skulle jeg skrive et brev til mig og forklare dem, hvor neder de er. Altså, det er mere fair. Det er de samme typer, der altid spiller så unægteligt smart, ikke? Kommer hen til en, når man står og passer sig selv og spørger, hey, hvad glor du på? Hvad glor du på? Hvad er det stummeste spørgsmål? For der er ikke noget rigtigt svar til, hvad glor du på? Jeg har prøvet bare sådan, jeg kigger bare sådan lidt rundt omkring. Og lige bare sådan, hey, hey, jeg så godt, du kiggede på mig. Jamen, hvis du så, at jeg kiggede på dig, så har du jo også kigget på mig. Skal ikke bare sige, at I er kvindt? Det var, hvad jeg havde til i aften. Tak for det.